Jamen, jeg vil gerne sige velkommen til Charlotte Sahl Madsen, som har været så venlig og stille op til at tage politikernes politikerledetest. Jeg fornemmer aggression, når jeg oplever politikere, der konstant undlader at svare på de spørgsmål, de bliver stillet. Det gør jeg altid. Jeg synes, altså det er en 4. Jeg synes simpelthen, det er respektløst over for vælgerne, at man ikke svarer på det, man bliver spurgt om. Det næste spørgsmål? Der står, jeg mister interessen, når jeg hører vores politikere præsentere deres politik. Aldrig. Jeg synes, det er meget, meget interessant at høre, hvad de enkelte politikere har af visioner for udviklingen af Danmark. Det er jeg meget interesseret i. Jeg er jo ikke altid enig i det, jeg hører, og jeg synes heller ikke altid, det er særlig godt argumenteret. Men jeg synes, at jeg har stor interesse for at høre politikere præsentere politik. Det næste hedder, jeg er svært ved at finde motivation til at engagere mig i dansk politik. Det er et etter. Aldrig. Det har jeg slet ikke svært ved at finde motivationen til. Og jeg er bestemt blevet opildnet på ny af Dukkepartiets aktiviteter. Så er der et standpunkt, der hedder, jeg føler mig magtesløs, når jeg ikke kan regne med, at politikerne taler sandt. Det er jeg helt enig i. Altså det er ikke rimeligt, at vi ikke kan tro på vores politikere. De repræsenterer os. De er valgt på fair demokratisk vis, så må de tale sandt. Så er der en, der hedder, jeg synes generelt, politikere har for travlt med at promovere sig selv og deres egen karriere. Og det vil jeg godt hænge lidt i den der hedder egen karriere, fordi jeg synes, vi har en demokratisk udfordring i, at vi har så mange politikere, der ikke har oplevet at have et job, eller for den sags skyld være selvstændig. Og dermed have mærket på egen krop effekten af den politik, man er med til at definere. Så tror jeg igennem til. Så vil jeg skynde mig at få lagt lidt sammen. Charlotte, du har ramt af politikerlede i moderat grad. Ja, men, så det er ikke... Jeg kan godt kende mig selv i den gruppe, vil jeg sige. Du er ikke hårdt angrebet, kan jeg se her. Jeg synes, der er håb. Takket være Dukkepartiet. Der er håb, Charlotte. Ja, der er håb. Det er langt fra uhelbredeligt. Ja, og jeg kan også se, at vi har en lille anbefaling til dig. Ja. Som jeg vil læse op. Ja, jeg lytter. Dukkepartiet anbefaler, at du støtter Dukkepartiet i at komme i Folketinget, og at du løbende vil holde fokus på at justere dine tanke- og handlemønstre. Derved kan du undgå de mest negative konsekvenser og på sigt genvinde dit politiske og demokratiske engagement.